Uhøj. Uhøj alle sammen. Velkommen tilbage til Morten Gaming-kanalen, og velkommen til Spillejan. Det er mig. For første gang i en Roblox-video nogensinde. Ah. Har du spillet én gang før? Jeg har spillet én gang før sammen med Robin Samse. Okay, sygt nok alligevel, så ja. Du er pro. Ja. Jamen, men vi, der tegnede vi. Altså sådan, det her det er sådan rigtig spille. Så I tegnede? I dag bliver det altså lidt mere actionfyldt, Christian. Lige om lidt, så skal vi altså linke sammen. Og så skal vi se, hvor højt op i den her bane, vi kan komme. Og det her, det kræver samarbejde. Det kræver venskab. Det kræver kommunikation. Ja, vi har ingen af delene, så men det er ikke. Men ja, du ser lidt sjov ud. Hvorfor ser du sådan der ud, egentlig? Det ved jeg sgu. Jeg ved ikke engang, hvorfor jeg ser sådan her ud. Du ser meget seriøs ud, synes jeg. Du er sådan en bleg plak, mand. Okay, så sker der et eller andet. Nej. Sig den her vej. Ej, slap nu lige af, Christian. Jeg skal lige have en tår af min sodavand. Og der er bare en, der er klar der. Ham der Sonic der. Han har bare rigtig sportstøjet på. Du skal lige slappe af, Christian. Fordi prøv at se, hvor meget jeg løber. Shit. Du vil virkelig gerne have de her penge der. Så kender man dig. Okay, lad os tage de her penge her og blive mega rige. Jeg tog den. Sindssygt, Christian. Vi er flyvende. Ja. Så lad os bare følge trop med de andre her. Og men, så... Hvad sker der? Hvad sker der? Mit hoved! Hvad? Hvordan kan du synes, det gav mening, det der? Du er bare sådan, nå... Jeg kan se, det er fordi, der er sådan en, der stikker os. Kan du ikke se det? Derovre. Hvad? Nå... Der er sådan en underlig en. Oh, shit. Vi skal lige fatte noget her, okay? Ja. Jamen, jeg kan slet ikke se dig i blandt den her kæmpe klub. Så du det ikke? Okay, nu løber vi. Og det her, det er jo et spil, som er en kæmpe kopi af et andet spil, der hedder Chain Together. Ja. Og det har jeg heller ikke. Det har jeg faktisk heller ikke spillet, nej. Nå, okay, du er sådan gigantisk noob. Det er noget med, at hvis man trykker E, jamen, så kan man trække kæden til sig. Og det skal man gøre, hvis man er ved at falde ned. Men jeg kan ikke få det til at virke, så lad os bare hoppe videre. Okay, 3, 2, 1, okay. Nu! Okay, 3, 2, 1, nu! Nej! Ui! Vi skal altså lige tage den med ro, fordi vi skal prøve at komme rigtig højt op, Stian. Ja, fordi for at se, personen der, han hænger bare dingler, og det gider vi ikke. Ej, vi gider ikke at hænge, ligesom hende der, Melissa. Nej, det... 3, 2, 1, nu! Nej, hvor er vi dårlige. Helt seriøst, jeg tror ikke, vi klarer det her. Prøv lige, jeg skal lige se, hvor højt op der er. Ja, vi klarer den ikke. Men vi kan sgu da ikke stå på den alle sammen, på den der tynde der. Hallo, kan vi skrive til hende? Jeg skriver bare, hun skal gå væk. Gå væk? Hvilke grilleksperten at skrive gå væk? Hvorfor hedder du egentlig den rigtige Spillejan? Er det fordi, dit navn det er bare blevet taget? Ja, da jeg prøvede sådan en Spillejan, så var der sådan, okay, det var taget. Okay, shit, du er kendt egentlig. Nå, er du klar? Tre. Okay, ja, okay, tag lige ned, Christian. Jamen, jeg kalkulerede lige, at der var... Hvad? Du kan ikke bare hoppe uden at tælle ned. Okay, jeg tror først, det her, vi virkelig skal teamwork. Ja, det har det været hele tiden. 3, 2, 1, nu! Kom nu! Nej! Ej! Helt seriøst, jeg er ballesved lige nu, fordi at jeg er bange. Jeg sveder faktisk bare generelt over alt. Også på tæerne. Er du typen, der sveder på tæerne? Ja, hvad så? Ja, det har jeg. 3, 2, 1, nu! Okay, 3, 2, 1, nu, Christian. Altså Morten, hvis du lige ser det godt, det er få mennesker, der er kommet videre her. Vi er faktisk ret gode, altså vi er sådan nogle af de bedste i det her spil. Ja, jeg tror lige, at hjælpe en. Hvorfor? Jeg kan pulle dem op. Det skal du lade være med. Okay, 3, 2, 1, nu. 3, 2, ja, okay. Få se hende der. Nej, okay. Morten, vi skal videre. Nu, jeg tror snart den bliver, ja, sådan der. Okay, så 3, 2, 1, nu, 3, 2, 1, nu, kom så. Løb. Ja, ja, klart. Okay, lige, vi skal lige sådan lige ramme med totten af håret her. Lidt ned, måske. Nej, vi skal slet ikke ramme overhovedet, faktisk. Så hopper vi, og ja, vi hopper nu. Nej. Nej, hop. Du hopper nu. Det var godt, du... Nej! Helt seriøst godt, det var virkelig godt, at du startede med hop, fordi jeg skulle til at sige, vi skal lige snakke om, hvor vi skal hoppe hen, for der er to sider jo. Jeg vil lige være hoppe til den anden side. Ja. Ja, jeg tager den. Kan jeg vide, hvad man kan bruge de der coins til? Det plejer altid at være sådan noget lidt ligegyldigt. Skal jeg lige prøve at se, hvad man kan bruge pengene på? Du kan købe en farve. Hvad siger du til det? Jeg vil ikke have en farve. Men vi tager tilløb. Vi tager tilløb. Prøv lige at komme tilbage. Og så holder du shift. Er du klar? Nej. Okay, 3, 2, 1, nu. Nej. Okay. 2, 1, nu. Nej. Okay, videre. Nej, jeg skal lige have en pause. Det må ikke svært. Hvis vi falder ned, så ryger vi bare helt ned til start. Til gengæld får vi så den der coin der. Vi har filmet 10 minutter, så hvis vi falder ned, så har jeg sgu da ikke en video, mand. 10 minutter, det er sgu da to Morten Mønster videoer. Okay, 3, 2, 1, nu. Og 3, 2, 1, og nu. Og 3, 2, 1, og nu. Okay, jeg prøver at tage det første skridt, okay?
Hvad? Hvorfor må jeg ikke gøre det? Hvad hvis du ryger ned? Ej, stiller lige lidt længere hen til kanten. Jeg står her. Så skal vi prøve at hoppe på samme tid. Ja, jeg synes vi hopper på samme tid. 2, 1. Nu! Vi gjorde det. Ja, bare videre. En coin. Videre, vi speedrunner. Okay, morgen her koncentrerer vi os bare. Okay, ikke kigge. Vi følger den bare stille og roligt. Jeg synes bare overhovedet ikke, vi gør det stille og roligt. Jeg synes bare, vi løber. Vi skal bare ikke tænke på det. Vi skal bare gøre det. Jamen, jeg føler, at... Ej. Jeps, vi gjorde det. Okay, overvej, at vi bare gjorde det der, sådan helt uden at tænke over det. Det her, det er også lige om lidt, når vi falder ned. Det er faktisk mega nemt, det her. Hvornår slutter den her bane? Jeg synes, den bliver... Er det fordi, du keder dig i mit selskab? Og prøv at se hende der. Så du hende der, Melissa? Hun hang bare i sit hår. Prøv at se hende. Det ser ikke særlig rart ud. Nej. 2, 1. Nu! Nu! Den er højt op, den der. Nå, hvad gør man her? Okay, helt ud til kanten. Ja. Klar. 3, 2, 1. Nu! Morten! Skal vi lige se, hvor meget der er nu? Og der var overdrevet meget. 3, 2, 1. Nu! Oh my god! Okay. 3, 2. Okay, så lige over på den næste her. Okay. Hvorfor er der ikke sådan nogle checkpoints? Det kunne der altså godt lige være. Det ligner noget, vi begge to har. Ej. 3, 2, 1. Nu! Og så nu! Så den begynder at blive... Nå. Hvorfor hopper du ikke jeg med? Jeg kommer. 1. Nu! Okay. Vi er gode. Skal vi lige hoppe op på det korset her? 3... Jeg føler, at vi gør noget dumt lige nu, men det er fint nok. 3, 2, 1. Prøv, jeg tror faktisk, det var det der, vi skulle gøre. Har du fået en stivvej-krampe-vaccination? Det var da mega random spørgsmål. Det synes jeg ikke, fordi vi har rust over det hele her. Det går ikke. Hvad? Jeg skal bare lige være sikker, før vi fortsat. Hvad er det her for noget? Laver du lidt roleplay lige nu? Ja. 2, 1. Nu! Nej. Det er sygt nok, vi ikke er faldet ned endnu. Ja, vi er virkelig højt over. Ja, 3, 2, 1. Nu! Okay, vi hopper op her, fordi det er jo nemt nok, det her. Ja. Det er en coin. Der er mønter her. 2, 1. Nu! Prøv at tænke på, at vi har ikke engang tjekket, om der er noget, der spyder os der. Nej, hvad er det her? Hvis det er hende der Melissa, der går rundt derop, så kan vi altså også godt. Stille og roligt. Jeg tager den stille og roligt. Hvilken vej skal man her? Ja, vi skal bare op. Altid til højre, ikke? Vi skal lige se, hvilken vej er nemmest. Hey, vi kan egentlig bare gå lidt til venstre. Nej, vi skal til højre. Du mener det ikke. Vi skal til højre, Christian. Jeg er på vej lige ud. Nej, lad lige være med det der. Jeg går ikke tilbage. Okay, vi går lige ud så. Okay, op. Ja, vi er... Ui. Og... Wow, det her. Okay, morgen. Ja. Jeg synes, det er lige for nøjeren. Ja, det er det også. Oh. Hop. Ja, sådan der. Men ja, du ved, jeg synes, det er så risky, hvis vi falder ned, fordi at jeg vil gerne have en video, sådan der er nogenlunde lang. Jamen, jeg synes bare, det er vildt, at du har for en gang skyld siger, at du gerne vil have en lang video. Det har jeg aldrig sådan hørt dig sige før. Sådan. Okay. Jeg er ret sikker på, prøv at se dem der, ikke? De falder bare ned. Det er Melissa, hun er nede. Nej! Og de cheatede bare lige og landede på halvdelen af banen der. Ja. Det betyder faktisk, at vi er dem, der er længst. Lige nej! Det er faktisk sejt. Lad os lige tage sammen her. Og vi er enige om, hvis vi falder ned, så går vi altså direkte efter den der platform der, ikke? Jo. Vi er sådan en rigtig forsigtig mus her. Ja. Hvad? Nej! Hvad er det her? Nej! Kom ind! Hvad? Hvad lavede du? Det ved jeg ikke. Lige så bliver bare et af et skelet. Vi falder ikke meget ned. Altså, vi røg ikke langt. Det slutter kun, hvis vi er helt nede på bunden, okay? Men jeg forstår ikke en skid af det der. Vi skal bare igennem det. Nu er de foran os igen. Ja, mega irriterende, men de falder ned igen lige om lidt. Men er vi enige om, at vi skal... Prøv at se Melissa! Det er Melissa igen! Hun hænger bare der. Men er vi ikke enige om, Morten, at vi, hvis vi falder ned, så prøver vi at ramme de her platforme, okay? Jo. Eller 3, 2, 1, hop! Nu! Ej, nej. 3, 2, 1, hop! Nu! Ja, og så op igen, og så... Ja. Vi laver det her tilløb. Vendelig. Okay. 3, 2, 1... Kom nu, Greg! Sådan. Hvorfor løb du ikke med? Jeg gør det også. Nej. Okay. Bare lige ud her. Stille og roligt lige ud. Og så igen lige ud. Kom nu, der, Christian! Ja, kom nu. Jeg hænger bare her. Nej! Træk mig op! Okay, så fik vi lige testet det. Oh shit! Nej. Træk mig op! Morten, du hiver mig ned. Du bliver nødt til at komme op. Jamen, vær lige klar på at trykke E. Ja. Puha. Nej. Det er ikke for sart at sjæle det her. Men helt seriøst, vi er dem, der er foran nu. Ja, fordi de andre, de faldt ned, ikke? Er vi ikke enige om det? Okay. Men hallo, hvad er det, der foregår op ved det der skelet der? Det kan være, man bare sådan skal skynde sig forbi det eller et eller andet. Ja, det kan godt være. Jeg forstår det heller ikke. Jeg synes, det er rimelig nederen. Men vi er her igen. Vi er nærmest der, hvor vi slap.
hvad er det, der foregår her? En spurt. Ja, ja, vi er her. Okay, kom nu! Vi er her. Okay, sindssygt alligevel. Skal vi op her og klar? 3, 2, 1, hop. Nej, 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 kom nu, kom nu, hop, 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 hop. Hvorfor hopper du ikke? Oh my, okay, Morten. Vi giver lige os selv klap på skulderen her. Vi er her, vi er dem, der er længst foran på banen. Okay, så det her, det ser altså også lidt nøjere ud, synes jeg. Hallo, er det, skal vi ikke bare hoppe ud og så skynde os? Og løb, eller hvad? Ej, det er nøje. Vi hopper ud. Man kan altid hoppe ned på den, der drejer ned. 3, 2, 1, nu! Hop nu, Christian! Nej, Christian! Christian! Nej, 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 nej! Rammer herned. Shit, man. Ej, for helvede. Hvorfor gik det så dårligt? Okay, Morten, er du klar? Vi prøver at speedrun det. Ja, lidt nøjeren, men ja. Ja, vi gør det bare. Er du klar? Løb! Jeg hører... Nej! Nej! Okay, se om vi kan lande på et eller andet. Det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Morten. Jeg glemte. Prøv at se, hvor sølle det her ser ud. Ej, hvor det dårligt. Jeg glemte seriøst at trykke space. Gjorde du det? Ja, jeg løb bare direkte ned i hullet. Morten, det er dårligt. Det er dårligt. Er det ikke virkelig dårligt? Jo. Ej, hvor det er elendigt. Ej. Jamen, ej, vi gider altså ikke lige prøve igen. Jeg gider ikke hele vejen deroppe igen. Tak fordi du så med. Husk at abonnere. Det er gratis. Det er nemt og det er lækkert. Adios, amigos. Ja.